Jeg laver en engel. Hej alle sammen, og velkommen til min julekalender. I dag er det blevet den 2. december, som I kan se her. Og til at starte ud med, så får I lige en kort video fra da jeg var til familiejulefrokost. Og den kommer her. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. Jeg laver en engel. Hvad er det, vi laver nu? Vi skal se pakken. Vi skal se julekalender. Oh my god. Ja, det var en rigtig, rigtig hyggelig julefrokost. Det var rigtig dejligt at se min familie igen. Og ja, jeg har lige fundet den her super seje bling bling julekæde, som jeg har fået min mor. Og ja, jeg synes, at vi skal tænde vores kalenderlys. Og ja, det gjorde jeg ikke i går, og det ved jeg udmærket godt, og det er jeg altså ked af. Men nu gør vi det så i dag. Yes. Jeg gav jer en opgave i går, som var, at I skulle gætte et billede. Vinderen af den her gættekonkurrence, det var Christian Rasmussen, så vidt jeg husker. Og han kom med det her svar. Og det var altså en julekalender, som I så på billedet. Og I får lige hele billedet at se her. Som I kan se, så er det en julekalender. Yes. Jeg tænker, at vi lige hurtigt skal kigge, om der ligger noget i julesokken bag mig her. Og sådan der, så kører vi. Skide godt. Jeg har i hvert fald... der ligger noget her. Nej. Skide godt. Kæft, man. Jeg ved ikke, hvad det er, men skal vi se. Det er småkager. Det er fandme... Det er julesmåkager. Det er sgu lækker. Nej. Nu er vi nået til det, som jeg tror mange af jer har ventet på. Det er dagens julegætte billede konkurrence. Og dagens billede, som I skal gætte, det er altså det her billede. Og jeg kan sige, at den er altså lidt sværere end billedet, som I skulle gætte fra i går. Og hvis I tror, at I ved, hvad der er på det her billede, så skriv det ned i kommentarfeltet. Og så vælger jeg endnu en person, som har svaret rigtigt på det her spørgsmål, som kommer med i videoen i morgen. Tusind tak, fordi I så med i dagens julekalender. Hvis I kunne lide den, så giv den et like og del den med jeres venner. Og så ses vi igen i morgen.